Er du også på vej ned i vægt? Så er vi faktisk to. Jeg er også på vej ned i vægt. Det er jo næsten sommer. Så jeg tænker, du ligger ligesom mig og kæmper med, og du er sulten og sådan noget. Især den her tidspunkt om aftenen her, hvor solen er ved at gå ned, fordi det er der, hvor vi stresser af. Og stress, det er noget af det, vi oplever igennem hele hverdagen. Fra vi står op til vi kommer hjem, og børnene enten slapper af, eller de hopper i seng. Så lander al stressen på en, og så er det meget normalt, at man begynder at spise. Ikke fordi, at der er noget galt, men det er fordi, at kroppens naturlige kortisolniveau, det stiger, når det er, at du slapper af. Du mærker mere, at du har været stresset igennem dagen. Og den naturlige måde at sænke kortisolniveau, som er et stressniveau, den måde, som du naturligt sænker det på, det er ved at spise. Og problemet er ved at styre det ved at spise, det er, at der går ikke ret lang tid. Fordi at de måltider, man spiser, når man har det sådan, de er hurtigt optaget og fyldt med kalorier. Det er en dårlig idé at så begynde at gå den vej, fordi der går ikke lang tid før, at det er optaget. Og så skal du egentlig spise igen for at få dit kortisolniveau ned igen. Det er bedre, at du sørger for at få 4 måltider gennem dagen er stabile. Og så gør det altså ikke noget, du er lidt sulten. Det er der ikke nogen, der er død af.